Jeg skal have den gode. 5,6. Skal jeg lige have lidt guf? Nej, guf. Det er god duks. Hvor er vi hen i morgen, når vi vågner? Vi burde være i Val Thorens. Nej. Nej. Sovjetunionen! Status er, at vi er i Tyskland på Burger King. Vi skal til at gå videre på bussen. Hvor er det Bruxelles? Toilettet ved I det. Vi er ankommet til Bruxelles. Vi står ude foran hotellet. Nøjes Hotel 8 stjerner. Hvad skal vi herovre? Jeg ved ikke. Vi vil lige prøve at få noget morgenmad. Og jeg tror, vi skal på stjerneløb nu. Det er undertegnens fødselsdag. Det er mindre fedt at være på Bruxelles. Men det er fordi, det er fødselsdag. Nu så sidder vi og prøver at finde Janniken Pissing og vægmalerier og indtil videre fundet og Mannequin Piss. Og vi har fundet Grand Place, og det er det eneste, vi har fundet indtil videre. Og lige hernede kigger vi ud og kan se et vægmaleri med Tintin. Yes, som sagt, vi er på stjerneløb. Vi kan ikke finde skid med alfa døbet guld. Vi har vundet Belgiens bedste chokolade, det hedder Neuhaus. De har nogle skide gode orange stænger derinde. Ja, okay, Neuhaus, det er simpelthen direkte smør på gaden. Skal vi Neuhaus, mand? Skal vi Neuhaus? Kæft, mand. Regner op, som skal doble op vores flødeflade. Vi har en lille Nogo der. Og så en lille Floco. Jeg tror, det er den bedste chokolade i Belgien, der. Ja, det er det. Det er det. Okay. Konklusionen er simpelthen, at her i Bruxelles, der har de simpelthen ikke andet end små drenge, der står og pisser. Blandt andet på væggen, blandt andet så har man en godt her, der står og pisser en varme. Skide godt dreng. Det er sådan set, hvad vi har fundet ud af i Bruxelles her på det her stjerne. Står vi hen, Thomas? Hvad står vi? Foran Kongelige Teater. mig, Gustav, Thomas. Andreas, Oscar Rabel. Niklas Poul. Anders Hårgaard. Hvem har fødselsdag i dag? Den er meget bedre, den her. Ah, men ikke tøj. It's going down, fade to Black Street. The homies got at me, collab creations. Bump like agony, no doubt. I put it down, never slouch. Oscar, hvad siger du? As long as my credit can vouch, I don't catch me straight out. Tell me who can stop with Dre making moves, attracting honeys like Okay. a magnet. Giving them Vi er i gang med at finde Jannik Piss. Det Det er pisse svært. Nå, og nu kigger klokken slut. Adieu. Filmer nu, Hårgaard. Belgisk chokolade. Brænder sidder på mand. Hvad? Pointen er, lortekigge på foredrag. Det siger vi ikke for højt. Kamilidén. Meget kamil. Hissehus. Der er drengen, der sidder der. Ingen gider at høre på ham. Den kommende Rabel. God mad. Rigtig god mad. Jeg skal bare hugge i. Over and out. Okay, det der sker der er aften, at vi drejer videre til bad. Vi ser ret meget gamle lige nu. Håber han til os.
Ja, de tager også. Vi skal have Big Ben på banen. Ja, nej. 2 mål i overtid. Prøv at sige hej, Mathias. Hej, Mathias. Lad. Hej. Simon. Det er Mimon. Han har ikke speedos på i dag. Ja. Ja, det er vi har der. Lam for den gode slagter. Så gør det! Står her live fra... Fuck the system, fuck the system, fuck the system! Står her live fra Bruxelles. Respect the human rights. Kommer med tysk flag, hvad er det for noget? Det er sgu da tysk. Det der, det er ikke tysk. Det er så pænt meget belgisk flag. Ja, okay. Hvordan slukker man der? Kan man ikke. Addicted to champagne. Took the road, we ride a whole way. Bitches, I Taylor gang. They just want Kissing is on the move. on the move. Jeg tror, han er foran os lige nu. Der er pisse meget trafik. Ej. Der er pisse meget trafik. Den er stærkt imod os. Vi har sagt, at taxiføren han får dobbelt op, og så kommer før ham. Jeg tror ikke, han forstod det, fordi han kom bams. they just wanna know where the planes at. Han er der. Han løber der. What's this? Burn after rolling? Yeah, that's what it is. Until I drop the next one. Don't stop, just keep going up. I'm your I'm stoned. shoulder leaner up. So come This on, is what? Mixtape number whatever from 6? inside. All we got 7? is tonight. That is I don't know. But good weed still in the building.